Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny episode inden for min Minecraft Single Player. Sidste gang, der gav jeg jer et spørgsmål. Vi nåede nemlig en Nillium Farm, og hvad skulle alt det Nillium bruges til? Ingen svarede rigtigt. Er jeg skuffet? Lidt. Så derfor fokuserer vi lige på noget andet i den her episode, og så gør vi det næste gang. For jeg kan mærke, det er åbenbart ikke så vigtigt for jer, så vil du være, så er det heller ikke så vigtigt for mig. Hvad der til gengæld var vigtigt, det er, hvad det er, vi skal bruge til at spawnproof med her. Ikke? Der var I gode til at gøre med input, og også få bestemt og få besluttet. Og det virker som om, at pressure plates var det, der var mest stemning for. Vi skal dog lige have testet én ting, ikke? Det er tid. Tre fork tid. Yeet. Wait. Channeling. Hallo? Burde der ikke være lyn? Ah? Skal man slå den ned i noget, eller hvad? Oh, det skal man. Okay, men kom lige herned. Okay, så der er ild. Fjernede ikke noget pressure plate igen. Okay, der er mere ild. Jeg tror, det er en dårlig måde at gøre det på. Jeg har en bedre idé. Prøv lige at se der. Vi kaster to fluer med et smæk. Simpelthen også vundet achievement, hvis der vil være, de rammer en villager. Målet er lokaliseret. Er der nogen hjemme? Nej. Aha. Jo, jy. Aha. Okay, så jeg ved ikke, om det der egentlig giver svar. Fordi, oh shit, de er tilbage. Jeg ved ikke egentlig, om lynet det ender med at stå ned i pressure plate, selvom det bare kun rammer det monster der. Det ligner lidt, det stopper ved monstret. Jeg fatter ikke, hvor lang tid det er, de her irriterer mig. Altså, jeg har gået og ventet på det tårnvær i så lang tid. Det eneste gode ved det er, at jeg har ret mange af de her fancy membranes, så det kan vi smide hen i monumentet på et tidspunkt. Og der er en anden ting, vi også bliver nødt til, inden det er, at tårnværet det slutter. Kom her. Så. Kom med hjem her. Aha. Nej, jeg nåede det ikke. Well, så får du lov til at gå rundt igen. 28. Det er sikkert lige nok til monumentet. Jeg ender også med at placere to ting mere herude. Nemlig ude fra Nidium-farmen fik jeg også nok af både Crimson Fungus og Warp Fungus. En anden ting, jeg også har fået fikset siden sidst, er dragen. Så nu kan vi rent faktisk gå hen og klikke. Åbner munden, ned går elevatoren, siger dragen. Og så kan vi ellers hygge os en vej ned, ikke? Jeg kan lige vise jer her, hvad det er, jeg har lavet. Så der var lige et lille pladsproblem. Lige her ovenpå, der har vi knappen. Når vi klikker på den, så skubber vi en observer. Spørgsmålet er, hvor godt jeg kan vise det her. Se, prøv at holde øje med den her linje her, når det er, jeg trykker. Se, det går hurtigt. Og hvis man bare sender det direkte ind i elevatoren her, ikke? Så kommer det ikke til at virke. Fordi så trækker jeg lige pissen sig tilbage, skubber dem ind igen. Inden der er slimeboksene og honeyboksene når at komme nedad. Så det her er en måde, hvor der I kan ændre, hvis der nogensinde har en one take pod fra en observer. Så kan I ændre det til en podestorm af lige så lang tid som en knap her. Så vi har en repeater på to ting, og så 2x4, hvis der vi kigger hernede. Jeg vil se, signalet er altså en del længere, end det her lille blink, der vi har heroppe. Aha. Sabber. Jeg føler mig nogenlunde sikker på, at vi godt kan bruge de her warp pressure plates, så selv hvis lynet står direkte ned i dem, så ilden spreder sig selvfølgelig ikke til dem, men jeg tror da ikke, de bliver smadret af, at lynet står ned i dem. I kom til gengæld også med nogle andre forslag sidste gang, som jeg lige kan prøve at vise jer her. Så den ene var Glow Legion, hvilket jeg ikke er sikker på, den spawnproofer. Men det kan jeg selvfølgelig bare lige gå ind og teste, hvis der vi synes, det ser rigtig fedt ud. Et andet forslag var String. Så godt nok bliver det irriterende at gå og placere. Igen er det lige en ting, jeg lige skal dobbelttjekke, om det spawnproofer. Det tror jeg, det gør. Og et andet forslag var, at vi kunne bruge de her slabs, som... Ja, det kommer så ikke til at se sådan super godt ud lige nu, fordi de ikke er oxideret. Så er det klart stringen, der er sværest at se, ikke? Men jeg er ret sikker på, at hvis der vi smækker shaders på og sådan noget, og jeg har ikke nogen installeret lige nu, så jeg ikke engang test. Men så ser det meget mærkeligt ud. Det kan jeg faktisk huske på et tidspunkt, da det var, jeg har brugt det på min statue, hvor det var, jeg brugte det til at holde noget af øjnene op, fordi der var carpet. Det så ikke særlig godt ud. Men ved I hvad? Folket har talt. Og derfor går vi i gang med spawnproof, med pressure plates. Jeg er yeet.
Tada! Der har vi den simpelthen. Frihedsgudinden. 100% spawnproof. Eller hvad? Det får vi også testet her lige om lidt, om det kommer til at virke. Jeg har nemlig tænkt mig at teste farmen. Og til det har jeg også kuttet et rummet her, sådan så der er lys ned til villagersne. Og her, som er lige over der, hvor der er de spawner ned farmen. Så der vil lige lade os falde ned her. Forhåbentlig ikke dør. Jeg har ingen idé om, hvor jeg lander. Det er perfekt det her. Det må godt snart være noget jord. Så kan vi se, I spawner hernede på de her to platforme her. Og det er direkte under sollys her. Men før vi rigtig kan teste, bliver vi også nødt til at fjerne alt det her. Så skal det fjerne den der piller og mit setup her. Og så kan vi tage ud og prøve det. Så bliver det spændende. Så Raider starter. Alt er som det skal være. Men lad os så se om de rent faktisk spawner. Jeg kan høre dem. De falder ned. Det er en succes. Måske. Lad os lige... Rolig. Jo, der kommer flere. Det er en succes. Se, så det er den gang med nu. Det er bare lige at stack de her Raiders op. Så der er altid lige de første par minutter. Der er farmen. Den er lige lidt tid om at komme i gang. Hvis der vil lige speede den lidt op, så kan I se allerede nu, der er altså godt smæk på. Der spawner det, der skal. Mit level stiger kraftigt dernede. Jeg kan høre, der dør en masse ting over mig. Det, der så bliver en lille smule spændende, det er her lige om lidt, der kan jeg lige tage ud og kigge på, om der spawner nogen ud for farmen. Hvilket jeg ikke regner med. Men det er bedre lige at være på en sikker side. Ved du hvad? Lad os gå ud og prøve at kigge på det. Altså, der står de. Alle sammen. Og har det rigtig stramt. Jeg kan høre nogen her. Er det bare fordi, jeg kan høre dem dernede fra? Men mindre det selvfølgelig er den globale sound effect, lidt ligesom hvis der man nakker Witheren, at alle spillere på serveren kan høre den der dong lyd. Det kan også godt være, de kan høre det med Raid. Det er lidt i tvivl om. Anyway, der er så ikke rigtig spawn nede rundt omkring, så det ser rimelig fornuftigt ud. Det er også tilføjet herop, det er et par lightning rods, som... Ja, det er så åbenbart også spawnproof, så det er ret lækkert, at vi fik testet det. Fordi der skal helst ikke ryge noget lyn ned i Lost Villager. Her vil jeg dog godt kunne blokke af. Så der vil vi godt kunne sætte glasbloks eller sådan noget, tror jeg. Men det er perfekt, fordi det betyder, at jeg kan bruge farmen igen. Og det kan da godt være, at der er nogle ressourcer herfra, jeg stadig mangler. Emeralds har masser af, men der er måske noget andet, som jeg lige skal skaffe en lille smule af. Hvem ved? Så den virker. Det, der selvfølgelig mangler, det er fakten, som jeg endnu ikke har lavet nu. Så den skal bygges. Og så hele platformen, der den står på, skal også bygges. Og det skal jo også spawnproofes, når der vi når dertil. Men der tænker jeg, at jeg... tænker, det er lidt designet, ikke? Så for designet er noget sten eller sådan et eller andet, og så bare bruge nogle stone pressure plates. Det tror jeg ser lækkert ud, eller knapper eller sådan noget. Så, det er det. Lad os komme videre til noget andet, for jeg kan godt tænke mig at lave et andet lille bitte projekt. Og vi skal ud forbi Italien igen, og bygge endnu et hus. Det er til gengæld det, der kommer til at være nede i kælderen, der bliver det vigtige ved det her. Så jeg lige dykker herned til, jeg har sat en beacon op, by the way. Vi vil lige smække noget haste på den. Så kommer det her til at gå lidt hurtigere. Så, den der, så har vi et nogenlunde rum. Måske er det her stort nok, jeg har en lille tvivl. Men jeg kan også vel afsløre, hvad det er, vi skal arbejde med i dag. For vi skal bygge endnu en farm. Og denne gang, der bliver det på græs. Hvis I ikke har gættet det allerede, er det selvfølgelig en forfarm, vi skal i gang i. Eller også er det noget uld for de her får. Og jeg har, det her det er min midlertidige forfarm, som jeg har haft. Det er den eneste, jeg har i min verden, som bare står ude med det ingenting, der var et får. Og jeg har hegnet mænd, og sørget for, at de ikke glitchede igennem, farvet med nogle forskellige farver. Det fungerer nogenlunde, men når man skal bruge meget uld, er det ikke verdens bedste løsning. Og det er bare rart at have en god farm til det på et tidspunkt. Det bliver dog ikke... Som I, altså lige så var det ikke den største farm nogensinde, så jeg skal nok have bygget en større en på et tidspunkt, så sådan en kæmpe stor fabrik. Men i dag, der bliver der så bare lige noget med et par enkle får. Det synes vi bare lige nupper en masse af dem her, og så skal vi se, om jeg kan bruge det at tage igen med, at de lige får med ud. Så, yep, vi løfter os lige over. Og så skal vi altså på ekspeditionen i netter, og det glæder mig lidt til at se, hvordan det her går. Så der er en god mulighed for, at halvdelen af dem dør, mens de glitcher ind i portalen. Så lad os se, hvad der sker. Nå, det er fint. De er her stadig. Og de er lige alle sammen. Så skal vi på tur, gutterne. Vi blev hugget lidt der. Vi skal heldigvis ikke så langt.
Fordi der er en passat lige her. Rosinen i pølseenden. Gider du, please, hop. Så. Og så skal vi bare lige have fanget den sidste gang her. Så skal vi altså hen over vandet. Ikke noget med drukne. Det er ikke meget fint. Så kan I lige få lov til at blive her. Skal vi se, jeg skal kun have en af jer med. Se, så har jeg lavet en lille bitte trappe her. Og så har vi farm hernede. Så meningen er, at vi skal have et får ned i hver enkelt af de her celler. Så der kommer til at være 16 får i alt. 8 får på hver side. Og de er sikkert ikke meget for at gå derned. Se, kan jeg skubbe dig dernede? Aha. Altså jeg kommer egentlig bare lige til at gøre det her, indtil alle fårene er nede. Og det kan også godt være, at de skal hente nogle flere. Jeg ved ikke lige, om jeg fik taget 16 med. Det må jeg lige se på. Kom glad, kom ned. Og aha. I kan lige se, jeg har lige hentet et par mere. Bare lige, fordi så er jeg sikker på, at jeg har nok. Så de kan egentlig bare lige rende rundt her og hygge sig. Det sker der ikke rigtig noget ved. Og dem hernede, de kommer også til at hygge sig. Jeg kan prøve, altså et ovenikøb med en lille molori, ikke? Og prøve at se, om vi kan fange det her i levende liv. Der. Bum. Så når de spiser græsset og får uld, så siger det bing bong. Og så er der signal heroppe til. Der. Igen. Og I kan også godt høre, den klikker der. Det sker selvfølgelig også, når der er græsset, det går tilbage igen. Så hernede, der har vi nogle observers, som jeg holder øje med græsblokken herinde. Så skal vi holde øje med den her blok. Okay, det kan godt være lidt kedeligt at holde øje med græskår, men på et eller andet tidspunkt går græsset tilbage. Det er så der, hvor det er, at der ikke er noget uld. Men eksempelvis den her blok herinde. Der, I så det. Når der græsset bliver spist, selvfølgelig giver det også en opdatering. Så det rører herude bagved. Og siger ding dong til vores lille ja, boks herom. Det kan vi jo også godt. Hvis det er, vi synes, det er lidt irriterende. Så kan vi bare sætte en blok om på, så den ikke laver noget alarm. Og så sætter den signal op til en. Svært lige at få fingeren i en dispenser igen med noget, nogle shears i. Fordi det er jo ret fedt, og jeg tror ikke, jeg har lavet en forfarm, siden det var det her blev lavet. Det er, at man nu ikke selv behøver som spiller at gå hen og klippe den. Man kan rent faktisk bruge en dispenser, hvilket er ret cool. Så det er det, vi bruger her. Og så skal vi selvfølgelig lige have en måde at samle det op på. Og der tænker jeg egentlig bare, det er at installere en hopper minecart hernede under. Vi kan se, hvis der er hopper her. Så samler jeg noget uld op. Så de ligger bare her på blokken. Så hvis vi laver en linje her. Bum. Og så bare en hopper minecart kører rundt hernede. Så kan den samle alle tingene op. Det er heller ikke installeret her, fordi det er sådan en lille miniatyrfarm. Det er en eller anden måde at få shears ind i ind i de dispensers her. Der tænker jeg, når der er, jeg kommer til at lave den lidt større version på et tidspunkt, der skal jeg have en minecart til at ligge og køre rundt og distribuere dem. Men her, der smækker der bare en keystorm på, og så sørger for, at den er fyldt ordentligt op. Jeg har faktisk heller ikke så meget jern, så det er ikke engang, fordi jeg ville kunne bare lave et bjerg af shears i PC. Jeg har faktisk problemer med bare at skaffe nok her til farmen. Jeg er ret sikker på, det her er det eneste jern, jeg har tilbage i min verden. Så Iron Farm skal den nok også snart bygges. Men ja, det må vi lige se, når vi når dertil. Det jeg tænker dog, det er at faktisk slutte den her video af. Også selvom jeg faktisk løg lidt, fordi hvis der vi går ovenpå her igen, herop, så er der jo ikke noget hus. Det var lidt noget, jeg var planen, at jeg ville bygge det næste hus her. Men det er nede i kælderen og done, og det er sidste brik i mit lille puslespil i forhold til, hvad der kommer til at ske her næste gang. Mm-hmm. Så jeg skulle bruge den her lille farm, det er derfor, jeg lavede den her. For ellers så ville jeg gerne bare lave den store farm på et eller andet tidspunkt. Men vi skal rent faktisk bruge den her til noget. Skal I lige have en skudrunde mere, et budrunde mere på hvad det er, der skal bygges? Så I ved, Nilium er en af tingene, og den næste ting er uld. Mm-hmm. Det kan måske give endnu et hint. Anyway, vi ses i hvert fald næste gang. I må have det perfekt indtil da. Farvel.